Forårssolen brager ind gennem vinduerne, men der kan findes stunder, for eksempel dagen derpå efter et påskebrygilde, hvor man har brug for lidt skygge. Reportage her fra Mestre i skygge, nemlig Skoddesnedkerne fra Kalundborg. De har optrådt på Det Kongelige Teater og i Livvagterne på DR. Det er jo spændende at have vores produkt med i forestillinger. Men da firmaet startede, var vennerne skeptiske. Ja, men de sagde jo, det skulle vi ikke regne med, at vi kunne leve af, fordi sådan noget, det kan man virkelig ikke tjene penge på. Her 33 år senere kører maskinerne stadigvæk lidt uden for Kalundborg. Vi laver håndværksproducerede skodder i alle afskygninger. Og det, jeg står og laver i øjeblikket, det er, at jeg ved at skære rammetræ op. Men før træet kan skæres op, skal det lige en tur forbi her. Det, der er sket nu, det er, at vi har fået rettet træet af, så det blev helt lige. Så det, vi skal til nu, det er at høvle det på alle 4 kanter. Men kendisskodder fra Kalundborg er ikke for hvem som helst. De løber op til 20.000 kroner for at udsmykke et hus, og rent praktisk kan de ikke særlig meget, som gardiner og persienner ikke kan. Jeg plejer gerne at sammenligne det lidt med, hvis at du gerne vil forkæle dig selv, så køber du dig en ring eller et smykke af en eller anden art, og det er det samme med skodden. Typisk så køber man den for at smykke huset, for at få det til at se pænere ud. Sidste element i produktionen er samlingen. Jamen, nu har vi fået samlet rammen, og når så elementerne er set, så har vi den færdige skodde, og det færdige resultat, det er så det, der kommer til at se sådan her ud. Forretningen går godt, og Sten Rasmussen kan ikke lave alt skodarbejdet alene. Er kvaliteten i orden? Ja, det er fint nok. Er det? Far giver også en hånd i den unikke produktion. Jamen, så vidt jeg ved, at vi er det eneste i Danmark, der laver den originale klassiske skodde. Og skoddesnedkeriet ser ud til at fortsætte mange år ude i fremtiden. Og min søn er jo med nu, og mit barnbarn han kommer med også nu her. Så der er den unge generation her på plads. Og er du helt pjattet med fænomenet vinduer, så tager forbrugerprogrammet mere for pengene. Netop vinduer under kærlig behandling, og det sker mandag kl. 20 på kanalen.